Hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi starter på en sæson af Minecraft. Fordi det kan jeg godt tænke på, også bare fordi det her er allerførste video. Som I kan se her, så har jeg simpelthen valgt, at jeg skal starte med den her starterpack her. Og ja, vi har et par mods på, men det er ikke de sensygste mods. Det er bare sådan nogle mini-mods. Som gør lidt sådan af det hele. Men ja. Kommer alt muligt. Altså ja. Nu skal vi bare lige engang starte med at komme ud og få noget træ. Så jeg tænker, at i den her base, der skal vi få lavet en lille bitte hurtig startbase. Fordi at, ja, det skal man jo have. Og så tænker jeg, så får jeg spillet lidt op til næste. Jeg kommer også til at lave en, jeg har også en server med en ven, hvor det er sådan en prank server, så hvis I kunne tænke jer at se noget fra den server, så skriv sådan i kommentarfeltet. Så skal jeg vel lige få startet med at lave lidt træ, fordi vi ikke allerede har masser. Så skal jeg også lige få lavet lidt crafting table. Og så den her video her, som sagt, så skal vi ud og have fat i alt muligt. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor lavede jeg overhovedet crafting table. Nå, ja. Så også som I kan se det her, så kan vi lave 3 sådan secret tree doors. Vi kan lave sådan hemmelige baser med alt muligt. Så er der sådan nogle dækker her. Den gør sådan, at vi miner 3x3 2 ind. Og vi har sådan nogle kameraer, en computer, en remote, nogle secret doors, som jeg selvfølgelig skal have, hvis man vil lave et secret door map. Nå. Hvad med det? Vi skal lige også få skaffet en hurtig seng. Så jeg tænker allerede, at i næste afsnit, der vil vi gerne være sådan en netter. Fordi så kan vi hurtigt komme ind og finde et nether fortress. Og nu hurtigt vi kan komme ind og få et nether fortress, nu bedre. Men ikke sådan, fordi jeg skal bruge det til noget, men altså sådan, hvad for noget musik kunne jeg egentlig godt lide at høre, fordi så kunne jeg måske egentlig godt bruge noget af det. Måske nogle af mine sådan videoer. Sådan høre noget af det, måske. Det er også bare et forslag, jo. Men ja. I hvert fald hvis I har lyst, så må jeg gerne prøve at skrive, hvorfor noget musik I godt kan lide at høre. Så kan måske være, I er heldige at blive valgt. Fordi så hører vi måske sådan lidt af en sang i hver video. Fordi det så, ja. Øj. Kommer jeg lige engang i tanke om noget andet. Men prøv at se lige herhenne. Øj, det er sådan en kæfle her. Øj, der er et brunt får. Det kan vi ikke bruge. Vi skal bruge et til hvidt. Kom nu hvide for. Vi skal bruge jer jo. Vi skal ikke bruge dem der. Men det er fordi, jeg kom sådan en tanke om sådan. Måske der er nogen, der godt kunne. Eller ikke kunne tænke sig, men. Jeg kunne i hvert fald måske godt lidt tænke mig sådan at bygge en dør, eller sådan noget, ikke et secret noget, men altså sådan, jeg kan også se derhen af, der er der sådan et lille bitte hak ind. Det kunne jeg måske godt tænke mig sådan at bygge, jeg måske gøre det lidt sådan større, og lidt mere dybt, og så måske bygge ind i bjerget, fordi at sådan, jeg synes de her lyserøde biomes her, de er mega flotte. Det ved jeg ikke, om der er andre der synes, men det synes jeg i hvert fald. Det kan også godt være, at jeg bare sådan er den eneste, det er bare sådan mega pinligt, at jeg godt kan lide lyserøde træer og sådan. Men jeg synes bare, det er, de giver et eller andet naturligt blik. Oh my gosh, jeg har allerede ikke med stamina. Bare fordi jeg lige ikke engang skulle derop og kravle. Og så der omkring musikken der, så kunne jeg måske også lige engang finde ud af, om den kan. Ja, der er en village derhen. Ja, vi kommer måske til at bygge vores rigtige base op.
Ui, er det der en bøf? Er det en bøf, jeg lige ser her? Om det er en bøf? Ja, det kan jo lige bande på det her. Ja, tak, mand. For pokker. Ja. Måske er jeg lidt voldeligt sådan at dræbe en ko. Men så... Men altså... Så det er ligesom i virkeligheden. Der dræber man jo også sådan... Der spiser vi jo køer, så altså... Men det kommer jeg også til, men... I forstår min pointe. Altså, hvis I godt kan lide min YouTube-kanal, og gerne vil have sådan uploader mere på den, så når jeg får 50 abonnenter, så vil jeg rigtig gerne gå live på YouTube. Fordi jeg vil gerne gå fuld tid på YouTube. Altså, uden jer derude, så kan jeg jo ikke gå fuld tid på YouTube, vel? Så altså, hvis I gerne vil hjælpe mig, hvis I rigtig godt kan lide min kanal, så... Skriv til nogle af jeres venner og sådan lidt af hvert. Altså, I skal gå ind og følge Xcrafted. Hvis der er sådan nogen, der spørger, hvorfor skal vi gå ind og følge ham? Fordi, så skal I bare svare, fordi han er mega god YouTuber. Han er helt nystartet. Så vi ved altså godt, hvor det er lidt pinligt nogle gange, når man er helt ny på YouTube. Man bare gerne vil være god. Eller, nej, måske ikke lige altid på YouTube, vel? Men jeg ved altså, hvordan det er at være ny til et eller andet. Være den første. I den... Ja, for eksempel i folkeskole eller sådan noget. Som jeg stadig går lidt i. Jeg har ikke så mange år tilbage. Jeg skal også lige sige, at jeg kan ikke sådan hele tiden uploade, selvom jeg gerne vil. Så kan jeg kun uploade hver anden uge. Fordi at jeg har en computer hjemme hos min far, der har jeg ikke hjemme hos min mor endnu. Så ja. Så derfor der kan jeg desværre kun uploade hver anden uge, så I kan kun få dejlige videoer fra mig af. Hver anden uge. Nej, nu bliver det net. What the hell? What the... Hvad sker der lige for det der op? Nå, men jeg vil måske faktisk også... Jeg tænker i hvert fald, det er her, der vi sådan skal bygge vores base. Måske skal jeg få lavet nogle fakler. Bare sådan, så der ikke spawner sådan en mobs her. Så jeg har lige 4 fakler her. 1, 2, 3, 4. Ej, pokkers, jeg har ikke fået nogen seng. Jo. Wait, der er sådan en village lige der. Vi løber derned, og så snakker vi sgu en ting. Fordi det... Nu er det der, vi kan sove bedre. Det kan vi måske også lige engang tage lidt med nu, hvor vi er dernede. Nu skal jeg bare ikke dø på vejen. Det ville være det værste, der kunne ske, hvis jeg lige døde på vejen derned. Der er sådan en pillage outpost lige derhenne. Men ja. Jeg kunne i hvert fald også godt tænke mig at være lidt mere sådan stille og rolig YouTuber. Ikke en af dem der, hej alle sammen, velkommen til den her video her. Nu skal vi bare ud og lave de sygeste ting, og vi skal ud og bungee jump og alt muligt. Nej, jeg kunne godt tænke mig at være en af de der små YouTuber der. Som bare sådan er her. Bare er YouTube-branchen. Bare eller bare for at være her. Altså, det ville i hvert fald hjælpe mig rigtig meget, hvis jeg bare kunne få 50 abonnenter måske. Fordi med 50 abonnenter, så vil jeg så gå på live. Oh crap, der er en creeper. Jeg har ikke mere stamina. Du skal gå væk, creeper. Det er sådan lige nu, du lige også skal gå væk. Jeg har en idé. Vi løber her, så den her iron golem her, ikke? Og så kan jeg måske... Nej, okay, jeg løber bare væk fra den her creeper der. Nå. Vi skal også lige få løbet hjem. Jeg skulle så lige sige loppet hjem, men altså, det hedder jo løbet hjem.
Altså, hvis I godt kunne tænke jer at se mere fra min kanal, andre spil eller et eller andet, så skriv til mig, hvad for nogle spil I gerne vil se. Så kan jeg måske komme til at spille dem, hvis I altså er heldige. Det kommer ikke an på, hvad det er, de koster. Men jeg kan også få rigtig mange spil gratis, så ja. Det skal nogle spil, som jeg godt kunne tænke jer at se mig spille. Nu skal jeg ikke huske, hvordan i alverden jeg kom derop. For pakker. Hopper det. Nej. Jeg tror snart jeg er der. Jeg håber snart jeg er der, tror jeg faktisk, man siger. Ja, jeg var nu. Let's go. Så vi skal i hvert fald kunne få minet lidt ud. Til næste video, så tænker jeg måske også faktisk, at jeg har skaffet diamonds. Og for alt muligt. Fordi jeg ved, at der er mange. Sådan der. Vi laver lige en ovn her. Så er vi den lige der. Så er vi det der lige der. Og så skal vi bare lige en gang med at kugle lidt mad. Hvis jeg tænkte måske sådan, at vi måske godt kunne få udhulet meget her. Ja, det er måske faktisk en meget stor dør lige her. Så vi kan jo altså bare gøre den sådan rigtig lille. Jeg tænker også, at vi skal få lavet et eller andet her ved døren, ikke? Så når det er, at man går ind, eller et eller andet i hvert fald. Vi skal i hvert fald få lavet et eller andet godt her. Nå ja, hvis I også godt kunne tænke mig at se, hvis I godt kunne tænke mig at se mig og spille Ark, så kan jeg faktisk også godt det. Men det må jeg i hvert fald lige skrive ned i kommentarfeltet, om I har lyst til at se mig spille det. Herovre længere hen min kylling. Let's go. Den er allerede blevet færdig. Ja. Men jeg tænker også snart, at det var alt for den her video her. Men vi skal godt kunne tænke jer lidt længere videoer, måske lidt kortere videoer. Men jeg skal også lige hurtigt at skrive det. Så selvfølgelig, jeg kommer også til at lave et par short videoer. Lige nu der er min prioritet på at lave godt content til jer derude. Men altså, kan I lide det her indhold her, jeg laver? Fordi altså, så vil jeg gerne bare blive ved med at lave det. Jeg skal lige få lavet på trapper her. Her. Skal jeg faktisk få lavet lidt for mange. Det håber jeg ikke, jeg har. Det passer sådan set fint nok. Så får vi lige at smelte lidt mere til lige her. Altså det tænker jeg faktisk også var det for den her video her. Altså, så er der ikke andet at sige end hej og farvel.